迷魂，好迷魂，你那个女护士呀，好迷魂，天冷黑了。啊，他躲开了苦的难的，你不是谁呀？哈哧哈哧哈哧，嗷！你是谁来的？苦的难的，你不是谁呀？哈哧哈哧哈哧，嗷！天冷黑了。啊，这是谁来的？躲开了，搞半天没烧火烧。哎，你妈哟！你错了，你不是个半天没烧火的，你不是谁呀？哇哇哇！哇哇哇哇哇哇！地上我的衣服神奇呀！哇哇哇！天冷黑了，没开了。Hallo。Men nu hvis alle dyrene slipper ud af zoologisk have. Det er farligt. Så skal vi have, så skal vi have hjælp, Popsi. Så kunne vi være nogle seje ninjaer måske. Åh, ninjaerne i bussen siger. Så kører vi hjem igen, for i den lille bus. Kan jeg køre hjem? Kan jeg køre hjem? Jeg er travlt. På bussen drejer rundt, rundt, rundt. Gælden hele. Tak for turen.